Nu skal jeg fortælle lidt om potenser og potensregneregler. Og hvis vi starter med at kigge på, hvad en potens er, så kan vi sige, at hvis vi, at vi kan simpelthen lave en definition. Vi kan sige, at hvis vi har et tal a, som opløftes i n'te, hvor n heroppe er et positivt helt tal, altså 1, 2, 3, 4, 5, 6 osv., ja, så forstår vi simpelthen, at der ganger vi a med sig selv n gange. Sådan der. Og tallet, vi opløfter i n her, det kalder vi for eksponenten. Så n deroppe, det tal der, det kalder vi for eksponenten. Mens det tal, der står hernede a, det vil vi så kalde for grundtallet. Så det er vores grundtal. Så for eksempel så kan vi sige, hvis vi har sådan noget som 3 opløftet i fjerde, ja, så betyder det simpelthen bare 3 gange med sig selv 4 gange. Sådan der. Og det kan man jo så regne ud. 3 gange 3 er 9, gange 3 er 27, gange 3 det giver 81, hvis man vil regne det ud. For sådan nogle potenser, og det er altså a i n'te, det hele kalder vi en potens. Der gælder der et sæt regneregler. Det kan vi skrive her. Regneregler for potenser. For det første så gælder der, at hvis vi tager to potenser, der har samme grundtal og ganger sammen. Nu kan vi lige vise, at de har samme grundtal ved at skrive grundtallet med rødt. Så hvis vi tager a i n'te og ganger det med a i, og så en anden eksponent m, ja, så kan man simpelthen regne det her ud ved at bevare grundtallet a, og så plus de to eksponenter, n plus m. Og hvis vi skal prøve at se, hvorfor det gælder, så kigger vi lige på et eksempel med nogle tal. Hvis vi for eksempel har, skal vi sige, vi har 3 i anden, vi vil gange med 3 i fjerde. Lad os prøve at se, hvad det giver. Ja, 3 i anden, det er jo per definition 3 gange 3. Og 3 i fjerde, det er jo 3 gange med sig selv 4 gange. Så vi kan se her, altså vi havde først 2 tretaller gange sammen, og så bagefter 4 tretaller gange sammen. Men hvor mange gange ganger vi så egentlig 3 med sig selv? Ja, det må jo være 2 plus 4, det må i alt være 6 gange, så det her det må give a eller 3 i 6. eller 3 opløftet i 2 plus 4. Så det er simpelthen grunden til, at man skal plusse eksponenterne, hvis man ganger to potenser med samme grundtal, fordi i alt så får vi grundtallet gange med sig selv i summen af de to eksponenter, altså 2 plus 4 i alt opløftet i 6. Så generelt a i n'te gange a i m'te, det er det samme som a i n plus m. Det er det, vi kalder den første regneregel. Den anden regneregel, det er der, hvor vi dividerer to potenser med samme grundtal. Så for lige at vise igen, at vi har samme grundtal, så siger vi a i n'te og skriver a med rødt, for at vise, det er det samme tal. Og hernede, der skal så stå a i m'te. Og lad os se, der, når vi gangede to potenser med samme grundtal, så skulle vi addere eksponenterne. Når vi dividerer to potenser med samme grundtal, så skal vi subtrahere, altså minus eksponenterne. Så vi skal sige a opløftet, og så n minus m. Og her skal vi selvfølgelig lige forudsætte, at n er større end m, for ellers så giver det jo ikke mening, det her. I hvert fald ikke i første omgang, så vi siger lige, at n skal være større end m. Og skal vi se, at det er rigtigt, så kan vi jo se på 3 i fjerde divideret med 3 i anden. Vi skriver lige op, 3 i fjerde, det er 3 gange med sig selv 4 gange, og 3 i anden, det er 3 gange 3. Og her kan vi jo se, at vi kan forkorte nogle tretaller. Det går ud med det tretal, det går ud med det tretal. Og i alt kan vi se, at det vi har tilbage, det må jo være 3 i anden, fordi vi har 3 gange 3. Og det er fordi, vi havde først 4,
men de to i nævneren kan vi få kort væk, og det vil sige, det trækker vi væk, så det må være 3 opløftet i 4 minus 2, eller 3 i anden. Så derfor så gælder den her potensregnregel også, fordi vi kan sige, at dem, der står i nævneren, kan vi få kort væk, altså de er i m'et, og derfor skal vi trække m fra n. Så de to potensregnregel gælder. Så er der så to potensregnregler, hvor det er eksponenten, der er den samme. Så nu prøver vi at skrive a i, og så skal vi lige skrive n herop. Det skal være den samme. Grundtallet behøver ikke at være det samme, så der skriver vi b, men så skal det begge to være opløftet i n. Så hvis vi har to potenser med samme eksponent, vi ganger sammen, ja, så kan man egentlig bare gange de to grundtal først, og så opløfte dem i den eksponent, vi nu havde. Og hvis vi skal se, at det er rigtigt med et taleksempel, så kunne vi jo prøve at sige sådan noget som 2 i tredje gange 5 i tredje. Ja, 2 i tredje, det er jo 2 gange med sig selv, 3 gange. Og 5 i tredje, det er altså 5 gange med sig selv, 3 gange. Og nu ved vi, at den rækkefølge, vi ganger i, den er ligegyldig, så vi kan bytte det om på rækkefølgen her. Vi kan sige 2 gange 5, altså først gange 2 og 5, det femtal der med det total. Og så kan vi egentlig gøre det samme, så siger vi så det næste total gange med 5, og til sidst 2 gange 5 igen. Det må være det samme. Men hvis vi lige sætter parentes her, sådan tre parenteser, det må vi jo godt gøre, fordi de bare bliver ganget sammen. Der er ikke nogen rækkefølge her, der er vigtig. Så kan vi se, så står der egentlig 2 gange 5, men det bliver egentlig ganget med sig selv 3 gange, så det skal faktisk opløftes i tredje. Så det er grunden til, at den her regneregel gælder, at vi kan bytte lidt om på rækkefølgen, vi ganger i, og så kan vi bare tage a gange b i, og så det hele i ende. I det her tilfælde, der ville det jo faktisk være meget lettere at regne den sidste ud, end den første, kan vi se, fordi 2 gange 5, det er 10, og 10 i tredje, det giver 1000. Så nogle gange, når det er uden hjælpemidler, så er det rigtig smart lige at kunne sine potensregneregler, fordi så kan man hurtigere regne en eller anden potens ud. Vi kan lige se en fjerde regneregel. Det er næsten det samme som 3'eren, bare med dividere. Så vi har igen samme eksponent, n her. Så vi siger a i n'te divideret med b i n'te. Og ikke overraskende, så gælder der, at vi kan starte med at sige a divideret med b, og så kan vi tage det tal og opløfte i n'te. Og hvis vi lige skal vise, hvorfor det gælder, så kan vi for eksempel se på 2 i tredje, og så dividere det med 5 i tredje. Og så se, så står der jo egentlig i tælleren her 2 gange 2 gange 2, og i nævneren står der 5 gange 5 gange 5. Men nu har vi jo set, at vi kan gange brøker ved at sige tæller gange tæller og nævner gange nævner, så vi kan jo egentlig sætte den ud i 2 femtedele, som vi ganger med 2 femtedele, og som vi igen ganger med 2 femtedele. Fordi tæller gange tæller gange tæller, det giver 2 gange 2 gange 2, og nævner gange nævner gange nævner, det giver 5 gange 5 gange 5, så det er det samme. Men her kan vi jo se, der står jo egentlig, at det her det er 2 femtedele gange med sig selv 3 gange, så det skal opløftes i tredje. Så 2 femtedele i tredje, det er det samme som 2 i tredje divideret med 5 i tredje, eller med andre ord, vores potensregnregel 4 her gælder også. Den sidste potensregnregel, den siger, at hvis vi tager en potens a i n'te og opløfter det i m'te, ja, så kan man regne det ud ved at sige, at det er a opløftet i n gange n gange m. Sådan der. Og hvis vi lige skal se, hvorfor det er rigtigt, så kan vi jo også tage et taleksempel her. Lad os for eksempel sige, at vi har 5 i anden, og den potens opløfter vi så i tredje. Lad os se, det er så 5 i anden. Jeg skal gange med sig selv 3 gange, fordi det betyder 5 i anden, det hele i tredje.
Men 5 i anden, det er jo egentlig 5 gange 5. Så der står 5 gange 5. Det var det første 5 i anden. Og så gange med det næste 5 gange 5. Og det sidste 5 gange 5. Og det vil jo sige, at vi siger egentlig 5. Og 5 gange med sig selv 6 gange. Så det er egentlig det samme som 5 i 6. Og det skyldes jo, at hvis vi går her tilbage, vi har 5 i anden gange med sig selv 3 gange, men så må det jo være 5 opløftet i, og så 2 gange 3, altså 5 opløftet i 6. Så derfor så skal vi gange eksponenterne her, hvis vi tager en potens og opløfter i en ny eksponent. Så alt i alt så har vi altså, at der gælder de 5 regneregler, der står her, og det hele er ud fra definitionen her om, at a i n'te, det betyder simpelthen a gange med sig selv n gange, når n er et positivt heltal.